Okay, så vi har kongesol, vi starter som altid op med model wizard. Og så havde vi den, jeg snakkede om, 2D aksiosymmetrisk. Den snupper vi. Vi kører endnu en gang laminar flow. Jeg vil gerne køre turbulent flow osv., men jeg synes bare på en eller anden måde, det er skridtet videre, så vi holder altså på det der niveau, for jeg gerne vil køre lige PT, så kan det godt være, at Jens eller andre kommer og snakker om de andre senere. Det snupper de. Vi holder det på det plane. Lige forløbig. Så jeg har addet laminar flow, og vi kører study, og igen, vi kører bare et stationary study, fordi det er nogle gange det letteste. Skulle vi lave en lungefunktionsundersøgelse, så kan vi sagtens begynde at simulere, at vi puster med forskellige hastigheder. Og det vil ikke som sådan være svært at lave andet, end det vil tage tid, og det er med østerbil, så det holder vi lige bare. Se, nu ser vores vindue herinde lidt anderledes ud. Vi har pludselig fået sådan en eller anden, nu våger jeg pelsen og siger rød stiplet linje. Det kan godt være det forkert. Jeg er farveblind igen, så en eller anden stiplet linje i hvert fald. Den er rød, glimrende. Det er jo så den, vi skal huske at tage i betragtning, for det er den, vi kommer til at rotere rundt om lige om lidt. Det vil sige, den der liggende model, jeg havde lige før, den flipper vi lige om på hovedet, for ellers så kommer det altså til at se underligt ud. Godt. Det, der er problemet her, det er, at vi skal lave en eller anden form for indsnævring, og det kan godt drille lidt. Vi prøver lige først bare at tegne den, og så kommer jeg parameter på lige lidt, for lige at sikre os, at der sker et eller andet. Så, op under geometry. Så er der jo mulighed for at tegne alle de her forskellige ting. Der er også mulighed for at tegne en kubisk kurve. Se, kubiske kurver, det er nogen, hvor I definerer nogle kontrolpunkter, og så laver den sådan en etableret kurve imellem de kontrolpunkter, I tegner. Så igen, prøv at holde livet nemt for jer selv og gå op i et eller andet kendt geometri, så vi tager 0,1 derud, og vi tager 0,2 opad her. Og så går jeg lige ned på 0,1 der, og så kan jeg se, at begynder den pludselig at bøje. Lad os prøve at gå ind til et eller andet punkt ned i 0. Nu får jeg mig selv op lige om lidt, tror jeg. Jeg får mig selv op her. Nå, vi kører den lidt ned i 0. Så ender vi på det senere, og så kører jeg lige ned til det slutpunkt, jeg gerne vil køre. Så det bliver så minus 0,1 for at gøre det pænt, tror jeg. Er det ikke rigtigt? Jo. Der og i der. Sådan der. Så er det ned i min kurve. Den bliver godt nok stadig igennem, men nu kan jeg se, nu den påvirker ikke den her kurve længere. Så den har altså bare fire kontrolpunkter, der ligesom styrer, hvordan skal mit flow være her. Så kan jeg lige gå op under line, mens den er aktiv, og sige, hey, jeg vil gerne afslutte den her med nogle fine linjestykker. Og så højreklikker jeg bare for at afslutte det hele. Og så fik jeg pludselig noget, der ligner lidt den timeglasfigur, jeg havde lige før. Problemet bliver selvfølgelig at tegne den nedenunder. Jamen, jeg kunne godt gøre det frihånden ligesom før. Det ville bare på en eller anden led være lidt dumt. Altså, fordi jeg har lige lavet den her. Jeg vil bare have den her til at være spejlbilledet af en anden. Heldigvis så er der mulighed for at lave spejlbilleder op under transforms og mirror. I første omgang, så vil jeg lige korrigere mig selv lidt, fordi jeg havnede ultimativt set ned i minus 0,1. Og det var egentlig ikke det, jeg havde lyst til at havne. Jeg vil gerne have havnet i 0. Heldigvis så kan jeg gå ind og kigge på alle de her ting, og så har jeg adgang ligesom før til nogle koordinater, jeg kan begynde at lege med. Ergo, vi går lige op under definitions og laver nogle parametre. Det jeg sagde før, det var, at jeg ville have nogle r-outer, en outer diameter. Lad os lave den på 1 cm. Vi laver en r-inner, som vi så sætter til noget mindre, lad os sige 0,25. centimeter. Hvordan så godt lige lave en højde på modellen, en H. Og så laver jeg den på, 8 cm. Og så kører vi også lige for en rundt skyld en U. Og jeg har ikke den ringeste anelse om, hvad den skulle være, men vi sætter den til 0,1 meter per sekund. Så har jeg mine fire grundparametre, jeg gerne vil have styr på. De geometriske parametre, det var de her RO, RI og H. Så hvis jeg går ned om min Bézier-polygon, ligesom før, så kan man sige, at den her, den skal jo så nok starte i H, stor H. Det her, det er jo så den store radius, det vil sige, det var RO, og RO,
og er i, og er i. Igen, det her det er kontrolpunkterne, derfor der er fire af dem. Fordi jeg satte fire kontrolpunkter for at styre den her kurve. Så vil jeg gerne have den sluttet ned i 0. Og så vil jeg egentlig bare gerne have en ligelig fordeling ned efter. Det vil så sige, at det bliver egentlig h. Og så bliver det, nu skal jeg tænke om, hvor satte den her hen af der. Og der, det vil sige h tredjedele. Eller rettere 2 gange h tredjedele og h tredjedele. Så får vi sådan ligesom tre segmenter ned efter, og det var de der tre lag af punkter, jeg havde. Det var den, jeg skal sige, BC-kurven, den kurvede ting. Så var der også en lineær kurve, der ligesom skulle slutte den. Det var den, der skulle starte. I er i, og nu skal jeg lige tænke om, sæt, undskyld, lige backtrack. Vores koordinatsystem her, den hedder ikke x og y længere. Og det er fordi, vi har et aksesymmetrisk system, det vil sige, vi har en radius, og vi har en z-højde. Så det er de to koordinatsystemer, der ligger i her. Så lige pt, så starter vi i RI, det var jo så den her, og så kører vi til i position 0, det er også rigtigt. Så kører vi hen til R0, det er også rigtigt, men vi skal stadigvæk være i 0 på det her tidspunkt. Den her, den skal så op til store H, og den her, den skal ud til RO, må det være. Så det er virkelig de her tre linjestykker. Så det første linjestykke, det skulle gå herfra og dertil. Nu var mit problem lige før, at det her det er ikke opdateret, så I skal ikke regne hele koordinaterne hen af. Jeg vil bare gerne til at slutte i 0, så jeg ved bare, at den ligger i z-højden på 0, og så skal jeg ind til 0. Så det er egentlig det, der står på det linjestykke her. Jeg starter i en radius af RI i position 0 i højden, og kører hen til 0,0 indad. Så står jeg altså andre lige i centrum af modellen her. Så skal jeg det stykke heroppe af, jamen det skal starte i 0,0 op til 0,h. Så skal jeg herfra og ud igen. Ergo, jeg starter i position 0,h, kører ud til RO,h. Så det er egentlig bare de koordinater, jeg lige slummede ind her. Og trykker jeg på billedselektet 7,9,13, så får jeg stadigvæk en model frem. Der ser ud som det her. Og igen, jeg kan gå om og tweak den, hvis jeg skulle have den til at se ud ligesom før med den her H og så videre, så skal jeg bare skrumpe den eller gøre radius større eller mindre, eller hvad vi har. Så jeg får i hvert fald stadigvæk noget ud. Grunden til, at jeg lige røg rundt om alle de her ting, det er jo, at lige om lidt, så vil jeg gerne transformere den og lave et mirror. Og det er ret nemt nu her, fordi jeg skal bare mirror ned omkring 0. En z-højde på 0, det er lige præcis det, jeg gerne vil lave et mirror på. Ergo, transforms, mirror. Jeg vil gerne tage det her objekt og mirror det. Hvor skal jeg mirror henne? Jamen på et punkt. Hvad er normalvektoren? Skal jeg mirror venstre og højre, så vil jeg radial retning? Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal mirror op ned, ergo. Vi skal lige definere, sagt, det skal være vertikalt, det mirror. Ikke horisontalt. Ellers havde jeg bare fået flippet højre til venstre. Nu prøver jeg lige billeden i første gang, om det er det forkert. Bare lige for advej, men jeg prøver lige at gøre det første gang, om I lige kan se afstatet. Så hvis I billeder slægtet, hoi, så forsvandt den. Det gjorde den ikke. Den røg bare ned til den modsatte side. Så det, I lige skal huske, det er at lige sætte keep input objects. Fordi så får I kopi, i som I laver mere på. Og så begynder vi at have noget, der faktisk ligner noget. Og igen, mentalt skal jeg bare lige forestille jer, at vi lige roterer rundt med den her røde akse. Og så får vi en 3D-model ud. Nu er den her lidt vel lang at kigge på, så jeg tror lige, jeg vil benytte lejligheden til lige at lave H lidt mindre. Så jeg vil sætte den lige ned til 4 cm, bare lige for nogen skyld. Og igen, går jeg sådan noget geometry, jamen så burde det her bare give en opdateret model, der ligner lidt mere den første, jeg tegnede. Sådan der. Okay. Fuldstændig samme flow som før. Materialer. Jeg går ind og siger, at jeg vil have et materiale. Hvor vil jeg have det fra? Fra det indbyggede materialbibliotek. Og den her gang så er det nemmere, for den starter med A. Så hey, A er det den øverste. Den adder vi til component. Så bliver den sat ind på begge to. Der er jo nu her to domæner, fordi igen, de tegner to separate, så det er godt nok det samme, men, og det opfatter console også, så længe der er samme materiale på begge sider af den linje, så vi ser den lige om lidt, så opfatter den bare som internal boundary, og så er alting vel. Fluid properties, dem snupper vi som før, bare op fra materialet. Hvad er vores symmetrilinje? Jamen, den ligger jo herinde i midten, den har vi styr på. Hvor har vi væg henne? Det har vi alle de her yder, de er lidt svære at se her på, det køber jeg, det er så lidt
Den eneste ulempe ved at lave den her, det er, at den kører vertikalt, så det er lidt svært at se tingene. Der er ikke så meget plads der. Men vi mangler et indlet og et outlet fuldstændig ligesom før. Så, vi laver et indlet. Det kan vi bare bestemme, om vi puster op fra ned eller ned fra op. Det er op til jer. Og jeg lavede en par meter lige før, der hed U. Så den smækker vi bare på. Og igen, så kommer vi et output flow på. Eller et outlet på, hvor du bare sætter tryk lige ned. Hvorfor fanden? Der kom. Sådan der. Og så kan vi sådan bare trykke compute. Og det kommer til at ligne meget noget af det, jeg havde lige før. Kan jeg så afsløre. Det er ikke sikkert, at den kommer ud igen. Det kommer igen an på viskositeten og alt det her, fordi det ligner lidt backstabber, det gjorde den ikke. Så det kan I se her, hastigheden den bliver simpelthen så høj, så at det var så noget længere end det her, før den normaliserer. Den skal nok komme ud på et eller andet tidspunkt, men det kommer bare til at tage længere tid. Men det var lidt kedeligt. Vi har jo lige lavet en aksonometrisk simulation, og nu får jeg fandme bare 2D igen. Det er jo noget fis. Og det er så bare måden, vi vælger at plotte det på. I kan se, der er faktisk to hernede efter. Der er både et surfaceplot som før, men vi har pludselig også fået adgang til den hernede af. Hvor vi altså pludselig får noget, der ligner, at det her det var altså 3D simulation. Det er det ikke. Så I får altså ikke nogen sekundære flows. Den kan ikke lave nogen vortex og rotationer op på tværs, så det kan ikke lade sig gøre. Det er bare, det er snydt, men det ser da fancy ud. Og igen, det har ikke krævet flere computergrafter, end dem, jeg havde lige før. Og så kan vi selvfølgelig igen begynde at lege med et primært her. Det vil nok være, at min hastighed bliver lidt veldig høj til den her model, så vi kan lige sætte den ned, så vi får noget, der lidt mere breder sig ud. Men det primære her, det vil jo så på en eller anden led være og udtale os om, hvad flowet faktisk var i den her model. Og ja, nu ligner det lidt mere noget, vi vil kalde mature flow her. Jeg kan lige prøve at zoome ind på den her. Så det vil sige, at vi har et meget højt tryk lige herinde, hvor den er absolut mindst diameter, eller undskyld, meget lavt tryk, en meget høj hastighed, og så vil den tilfældigvis være lav til start og slut. Vi kender også hastigheden til at starte på, for den sætter jeg på. Men det, der egentlig er opgaven her, når vi begynder at blæse den her, det er så, at vi kender absolut ikke hastigheden. Så nu skal vi egentlig estimere flowet igennem den her ud fra trykforskellen. Det vil sige, at vi skal egentlig kende trykkurven her, og vi skal kende tryk heroppe af et eller andet sted. Og se, de ting, den kan man også trække ud af komsol. Vi lærte med sidst, at vi trak data ud langs med linjer. Der gik vi ind og lagde sådan nogle række linjer ned på det her paraboliske flow, og trak ud, hvordan så flowfilen ud på tværs af de her linjer. Tilsvarende kan vi gøre med punkter. Så hvis vi lige zoomer ud på hele modellen her, så kan jeg huske, der var en H-parameter, vi havde fat på. Der var en R-outer og en R-inner. Det er bare lige, for en undskyld, lige husk de parametre der. Husk på, at vi har en aksonometrisk model, ergo centrum af modellen her, den ligger i position 0,0. 0 i radius, 0 i højden. Det yder heroppe af, det er så H'et. Så vi kunne jo vælge at sige, fint, hvad er trykket her i 0,H, og hvad er trykket i 0,0. Det er de to tryk, der vil være gode at kende i en intuitiv sammenhæng. Eller i den her model i hvert fald en intuitiv. Så, hvis vi højre klikker på datasets, så kan vi sige, at jeg vil gerne have en cut point i en 2D. Og hvor vil jeg gerne have data fra? Jamen den ene, det var i 0, på. I kan altid lige trykke plot, lige at finde ud af, hvor ligger min punkt henne. Det var et, og vi kalder det her for PO, for eksempel P-outer. Og så vil jeg også gerne have et tryk. I position 0,0, og den kan vi så kalde PI. Sådan der. Og de tryk der, den kan jeg så trække ud efterfølgende i en tabel for eksempel. Hvor jeg kan oprette en tabel og sige, at jeg vil gerne have data ind. Og nu er det her på falderæbet, og det er altid der, hvor tingene fucker op. Så I må lige bære med mig, når I lige skal finde ud af, hvordan jeg gør det her. For det tager lige tid. Jeg tror faktisk, det er omvendt. Det her, jeg skal sige, at jeg gerne vil have den her til export. Ja. Og jeg vil gerne have den her til export. Yep.
så tror jeg faktisk, jeg får den her på en eller anden led, så er jeg mulig for at eksportere med efterfølgende sin 6-fil. Okay. Der er også mulighed for at få min table. Det vender jeg lige tilbage til lige om lidt, når jeg lige prøver at lege lidt med den. Men det er det, der egentlig går ud på det her. Det er at prøve at få de her ting ud, fordi så kan jeg faktisk beregne tingene. Hvis vi lige går hen på Venturi Flow, så er jeg ret sikker på, at det første, der popper op, det er Venturi-effekten på Wikipedia. Der står en sludder for en slader og så videre der, men den, der er en sand, det er den her nedad, hvor jeg kan begynde at få nogle arealer på. De arealer er forholdsvis nemme, fordi vi har to radier. Så det burde forhåbentlig være inden for kompetencescope af jer at beregne de to arealer der. Hvad skal vi ellers bruge? Vi skal bruge, hey, to tryk. Vi skal bruge en masse fylde. Det er luft, jeg kommer ind, så det er jo så bare at søge på density, air og så videre og så videre. Ergo, I kan begynde at regne baglæns og sige, hvad bliver så flowet? Og det kan vi, surprise, også finde ud af, fordi det her, det var jo egentlig en indløbshastighed, jeg sat på. Hastigheden gange mit indløbsareal, det vil jo så give, hvad komsol egentlig har indikeret, hvad er flowet igennem det her. Og så kan I prøve at sammenligne de to. Og sige, ligger vi cirka ens, eller hvad. Så det er egentlig, hvad jeg forestiller mig, der ligger i det. Lige når vi nu har gang i det hele, hvis I hopper ind på komsol, jeg skal nok lægge link ud til det lige om lidt. Jeg kan også bare google det, det er næsten nemmere. Hvis vi ser på console og backstep, så finder jeg en anden måde at se på den her backstep-øvelse på, som vi kiggede på lige før, det er det øverste link. I kan også se, den er så slet en turbulent udgave. Så det er den, jeg snakker om lige før, og har sagt, hey, det her det er sandt så længe, at der er alle konditioner opfyldt, og så vi begynder ikke at køre for høj hastighed, vi begynder ikke at køre for lavt, vi skulle se det, men den findes også i en turbulent udgave, så vi tager højde for det. Så hvis vi lige tager den her øverste, som sædvanligt, så er det en komsol model, men den er faktisk god. Den kører 3D. Bare lige for advarer jeg. Til gengæld, I behøver ikke tegne, fordi de har faktisk lagt geometrien ned i opgaven. Så den behøver I ikke tegne, den behøver I ikke tage højde for. Den ligger som en del af, hvad hedder det, af opgaven. Det er en af de bedre opgaver, som jeg sagde sidste gang, komsol er lidt kendt for en gang, at man laver nogle fuldstændig delens uforståelige opgaver, fordi de blander 117 vanvittige ligninger ind i det hele. Det gør den her ikke. Det er virkelig bare den her geometri, og den downloader I, så hey, den behøver ikke engang tegne, det er fint. Så kører de også nogle symmetriakser på her. Det er en anden måde at lave det her på. I det her tilfælde, så kører jeg bare en fjerdedel modellen, og så spejler den i de to andre dimensioner, og så kan jeg få en 3D-model ud af den. Nej, de kører faktisk bare en fjerdedel modellen. Nå, jeg ville kunne gøre det andet, men det gør de faktisk ikke her. Men der kan I se, så begynder vi at kunne køre streamline, så begynder alle mulige andre mere avancerede måder at kigge på flowet på. Og den er god den her, for I kører bare noget geometri, I kører bare noget materiale, vi kører bare noget inlet, der kommer godt nok en symmetri i hvert fald condition på, og et outlet, så lidt omkring mesh, og lidt omkring study og results, og en error service, en streamline, en color expression, that's it. Så den er nogenlunde til at gå til, det er egentlig bedre tutorials, der er sådan kun det, der skal være i den, så den burde være til at forstå, så den smækker jeg også lige op, den kunne være udmærket for at lige køre af til afslutningsvis. Så i første omgang, prøv at lave den her Venturi. Jeg finder lige ud af, hvordan vi får de der to parametre ud, vi gerne skal bruge, altså tryk 1, tryk 2. Og så prøv at beregne den igennem, og prøv at tjekke, om tingene passer sammen. Og så er I ved at være igennem for i dag. Okay. Det, der drillede mig lige før, det var at få trykket ud i to punkter. Jeg lavede lige før to separate datasets, altså et tryk i punkt 1, tryk i punkt 2. Det var dumt. Nu har jeg valgt at kalde pressure i stedet for, fordi nu har jeg ikke pressure out ender. Jeg laver bare et pressure. I kan sagtens skrive med mellemrum flere koordinater ned efter. Så nu har jeg bare sagt, at jeg vil trykke ud i position 0,0 og i position 0,h. Så det er egentlig bare det, jeg har skrevet ind her. Så to x-koordinater, to y-koordinater, og de hænger sig sammen parvist. Okay, hvis vi plotter dem igen, så har vi de her to tryk. Det, jeg havde glemt, det var, at det her ikke en kæft med tables og alle mine andre ting at gøre, det er derived values, jeg er inde i. Det var den, jeg skulle have haft. Så hvis jeg højreklikker på den, så er der mulighed for at lave 117 ting, og det er noget, der også er godt for jer at vide på et eller andet tidspunkt. I har mulighed for at lave averages, altså tage gennemsnitstrykket inden for et eller andet domæne, eller gennemsnitsflowhastigheden, eller gennemsnits et eller andet. I kan tage maksimum, I kan integrere, I kan gøre 117 ting derinde af for at ligesom evaluere et større område herinde. Det vi skal i det her tilfælde, det er bare at evaluere, hvad skete der i nogle punkter, og den ligger der også. Endpoint evaluation. Så jeg har valgt point evaluation, og så kommer vi ned og siger, hvilket datasæt skal jeg så hive det frem af? Jamen, jeg skal hive det frem fra mit tryk datasæt, som jeg omdøbte til lige før.
Så hvis jeg klikker ned i den, så ligger der et datasæt, der passer på et punkt, der hedder pressure. Fint. Næste step er, det er jo bare to punkter. Hvad skal jeg hive ud af de to punkter? Hvad for noget vil I gerne have at vide? Jeg vil gerne have tryk ud. Det gør man ved at trykke på enten plus eller den her NA. Jeg plejer at foretrække at bruge det her dobbeltpile. Det betyder bare, at hvis der står noget hernede i forvejen, så erstatter den det. Men hvis det var, at jeg ville have flere ting ud i de her punkter, så kunne jeg skrive det ved at trykke plus og plus og plus. I det tilfælde vil jeg kun have én ting ud, og det er egentlig pressure. Så hvis jeg bare trykker og skriver, dammit, lige to sekunder, sådan der. Pressure, så kommer den ned her under lander og velocity and pressure, og dobbeltklikker på den, så ryger der bare p ud. Så får jeg trykket på skalle. Trykker jeg på evaluate, så ryger de her ned. Så er det jo de to tryk, jeg havde brug for lige før, i henhold til den her venturiberegning inde på Wikipedia. Så, alt i alt, gå ind i datasættet, lav dine koordinater. Det eneste, det er bare at lave et cutpoint 2D. Skriv to koordinater ind i den øverste, to koordinater ned i den nederste, de hænger sammen 2 og 2. Gå ned under right values, højre klik, vælg en point evaluation. Under point evaluation, gå ind og tryk de her dobbeltklikkede pile og sæt, hvad er det for noget, jeg vil have ud i det her point, og husk at sætte datasættet til det, I satte lige før med den her cutpoint 2D. Så kan I trække dem ud, bare ved at trykke på evaluate, så ryger det her ned i den her table. Hernede. Det var det. Næsten. Hvis I så begyndt at lege med at lave en parametrisk simulation og sige, nu vil jeg lige køre op og ned med flowhastigheden eller et eller andet stil, så er den også smart her, fordi så får jeg bare flere talværdier ud. Så der kan I evaluere hen over en hel range af conditions og få alt det her ud på én gang. Det er den smarte ved at gøre det på den måde her. Godt, nu stopper jeg optagelsen igen, så I kan snakke frit.